Hej. Hej, godt at se dig. I lige måde. Hvad så? Så sad jeg her pludselig, hva'? Ja. Skål. Skål. Nå, har du været på mange dates? Ja, ja, jeg har været på sindssygt mange dates. Jeg har været på sygt mange dates. Nå, okay. Ja. Fedt. Jeg er også god til at møde nye mennesker. Det er sjovt, det er også faktisk. Det er rigtig vigtigt for mig, at jeg har faktisk været sådan, jeg var helt lille. Ja, jamen, det tror jeg også, jeg har. Altså, jeg har altid været vigtigt for mig. Går du meget med din krop? Ja, jeg træner rigtig meget. Styrketræner, crossfit, spiser rigtigt. Du ser lidt ranglet. Nu? Meget gamle billeder, dem du har på din profil. Nej. Jeg synes, du ser lidt ældre ud. Ved du, hvor gammel du er? Jeg er 29. Du ser ældre ud. Og det ved jeg ikke lige. På siden, eller... Nej, det har jeg ikke. Jeg går rigtig meget op i at sørge for, at... det var en joke. Okay. Det er bare fordi humor er super vigtigt for mig, man kan grine lidt sammen og tage pis på hinanden. Ja. Jamen, jeg har det på samme måde. Det er lidt tør. Kan du sige noget frækt? Ja. Mm. Prøv en gang. Jeg kan bare kigge, altså, jeg kigger bare på dig, ikke? Og så med det samme, så får jeg det bare lyst til at sige. Du er vildt smukke øjne. Ja, og flot hår, ikke? Jo. Ja. Jo. Hvordan synes du, det går? Jamen, jeg synes, det går lidt middel. Du virker sgu lidt usikker. Jeg ved ikke, om du er usikker på dig selv. Nej, eller... jeg synes bare, det er meget svært ligesom, at få lov til at komme igennem. Jeg synes, vi skal droppe det. Jeg har bare brug for en mand, der ligesom giver mig noget modstand og har noget humor, og samtidig kan være en rigtig mand. Du virker sgu lidt feminin. Og prøv, det er ikke noget med dig at gøre. Det er bare mig. Jeg har sygt høje standard for de mænd, jeg dater. Så jeg vil ikke med dig. Skal du den der? Kan du have det godt?